Vi har lignelser, nærmere bestemt lignelsen om den barmhjertige samaritaner, som er fra Lukas evangeliet, kapitel 10, linje 25-37. Myten handler om en lovkyndig, som på det tidspunkt var en slags jurist, der vil teste Jesus ved at spørge ham om det dobbelte kærlighedsbud. Jesus vil have folk til at følge ham, men den lovkyndige er kritisk. Dette kan være grund til at teste Jesus. For at forklare den lovkyndige om at elske sin næste, bruger han en lignelse, som er en fortælling, der illustrerer det moralske forhold gennem et billede fra den dagligdagen. Jesus bruger tit lignelser til at forklare det gør han, da et billede fra dagligdagen er mere forståeligt for de mennesker, han taler til. Modtageren kan dertil lettere identificere sig selv med historien, hvis de kan genkende den fra deres eget liv. Netop denne lignelse fortæller, at man skal hjælpe og elske sin næste. Denne næste kan være hvem som helst. Det er egentlig ligegyldigt, hvem det er. Det handler bare om at hjælpe folk og have kærlighed til dem. Det ender med at være en samaritaner, der hjælper manden, hvilket har stor betydning. Jøder, som Jesus var, mener, at samaritter ikke er jøder, men samaritter selv mener, at de oprindeligt er israelitter. De var faktisk fjender dengang. Jesus tvinger altså den lovkyndige til at se samaritteren, som den lovkyndige egentlig hader, som helten og den næste. Jesus bliver spurgt om. Kontrasten mellem de to folkeslag udnyttes altså i lignelsen til at skærpe næstekærlighedsbudet. Ja, så vil Markus fortsætte. Det dobbelte kærlighedsbud, som er en af de grundlæggende ting i kristendommen, er en regel, man skal følge for at opnå det evige liv med Gud. Det fortæller den her lignelse blandt andet. Men ifølge Finn Andersen, som er en præst i Farum Sogn, fortæller myten os faktisk mere end det. Den fortæller os om, hvordan mennesket handler. Den lovkyndige myten er faktisk lige så vigtig, hvis ikke vigtigere end samaritaneren. Den lovkyndige stiller spørgsmålet til Jesus, fordi han har tvivl. Jesus spørger ham, hvad loven siger, og den lovkyndige ramser ordene op. Men spørgsmålet er, om de her ord de betyder noget for ham. Om han lever efter det som en regel, eller om han bare siger ordene. Myten fortæller kristne, at mennesket handler meget mere som den lovkyndige, der bare vil se klog og retfærdig ud i andres øjne, end vi egentlig ligner samaritanere. Samtidig fortæller den, at man skal gøre op med sine fjendebilleder, da de her fjendebilleder oftest er som en selv. At det her er samaritaneren selvfølgelig et symbol på.